Skoleliv i Nepal sørger hver dag for skolemad til omkring 500 børn på 3 skoler i det sydvestlige Nepal. Pengene kommer på private donationer, andre foreninger og virksomheder og fra arrangementer og salg af produkter som f.eks. frugtposer. I sommer var Sarah Cox, som er bestyrelsesmedlem i Skoleliv i Nepal, på besøg på skolerne. Besøg sker altid i forbindelse med projekter, der ikke er betalt af private. Så er vi til skolemad på Brandekro skole, og her skal vi til at servere skolemad for børnene. Så her kan I se, hvad vi skal have. Ris med grøntsager til omkring 150-200 elever i dag. Der er lidt kartofler og løg og ærter, kikærter og ris og krydderier. Før skolemadsprojektet startede, fik en del af børnene alt for lidt undervisning. Enten fordi de slet ikke kom i skole, eller fordi de gik hjem til frokost og ikke kom tilbage til skolen om eftermiddagen. Lærerne synes også, at børnene er blevet bedre til at koncentrere sig i timerne, nu får de får mere og sundere mad til frokost. Så smager jeg lige maden her. Smager godt. Nu hvor børnene kommer mere i skole, vil vi gerne i gang med at hjælpe dem med 2 andre store udfordringer, som står i vejen for, at de får mere uddannelse. For det første er undervisningen ofte af meget ringe kvalitet. For det andet dropper mange børn stadig ud af skolen i utide. For at få mere kvalitet i undervisningen vil vi vise lærerne, hvordan man kan bruge skolehaverne som læringsrum. For det første er det svært at gøre det, man plejer, hvis man bevæger sig et helt nyt sted hen. Og for det andet er der i en skolehave en masse andre læringsstile end bare at lytte og gentage lige ved hånden. Når man kan røre ved de ting, man taler om, og når man kan bevæge sig, mens man gør det, er det for mange børn lettere at lære. हाम्रो बारीमा स्कुलको बारीमा के छ तिमीलाई थाहा छ देखाउँछु हामीलाई के छ यहाँ भन्टा छ उता लौलेसन छ उता भिन्डी छ यता लौका छ अनि उता घिर्मिला छ अनि केला पनि छ मकै पहिला फलेछ भाइयो. Vi vil også gerne gøre endnu mere for, at de fattigste elever ikke dropper ud, før de får afsluttet de obligatoriske 8 års skolegang. Derfor etablerer vi nu børnegrupper, hvor elever på mellemtrinnet kan få lektiehjælp, men hvor de også kan hygge sig med hinanden, høre musik, tegne og lave videofilm. Børnene skal også lære om hygiejne, børns rettigheder og om sundhed, gennem konkurrencer, spil og leg. Grupperne vil blive ledet af unge mennesker, der så vidt muligt har samme baggrund som børnene selv, men som er blandt de få, der er i gang med en videregående uddannelse og derfor kan fungere som rollemodeller for børnene. De børn, vi sammen hjælper, er alle fra fattige familier uden uddannelse. Men de er ikke en flok stakler, som det er synd for. De er børn som vores egne, fulde af energi og livsglæde. Og med hjælp og støtte kan de udnytte deres store potentiale og skabe sig et bedre liv.